Ja, det var sådan en dag, hvor man lige kunne slå håret ud, og alt afhængig af vejret, så få brugt sin krop udenfor og være sammen. Så det var en god dag, en dag, man så frem til, og så kommer efterårsferien også lige bagefter. Skolernes motionsdag er en dag for fællesskabet, hvor vi er ude og motionerer. Det betyder nok, at man får nogle flere venner fra de andre klasser. Det betyder jo rigtig meget, at vi sådan kommer sådan ud af vores klasseværelse og rører os, i stedet for bare at bevæge hænderne og tankerne. Så det er sådan på en måde, at man sådan tager tankerne fra væk, og man bare tænker, at det er dejligt sådan at få noget motion. Jamen, jeg håber, at alle lige har mulighed for at trække vejret ned i maven og grine lidt og være sammen om noget, som har med kroppen at gøre.